lige en hurtig instruktion til find møntenlejen. Her har jeg lagt nogle kort ud, og her har jeg sådan en lille ting, som så er mønten. Mens barnet ikke kigger, så gemmer jeg den under en af dem, sådan der. Og så skal barnet jo så åbne øjnene og gætte, hvor fint den ligger under ved at sige løve. Så løfter jeg den. Jakke. Slikkepind. Ja, der var den.